Iltet blod kommer ind i venstre forkammer igennem lungevenerne. Blodet pumpes ned i venstre hjertekammer, som presser det ud i hovedpulsåren. Yes. Blodet fordeles gennem hele blodårene for hele kroppen af at bruge... Nej, det er overhovedet ikke rigtigt. Blodet bliver fordelt igennem arterierne, altså også kaldet sig blodårene, og bliver, hvor cellerne skaber det til sådan ilt og sådan noget. Blodet vender nu tilbage til højre forkammer, og så samles i højre forkammer. Blodet pumpes ned i højre hjertekammer, og så videre til lungerne gennem lungearterien. Og så sige, her optager blodet ny ilt og slipper af med kuldioxid, for at det strømmer tilbage til venstre. Ja.